Hej, Stenbuk. Så blev det endelig april måned, og velkommen her til siden. Hvor er det dejligt at se dig. Den her video er til Stenbuk, sol, måne, ascendant, og som jeg altid siger, vil jeg opfordre dig til at se din måne, ascendant, tegn også. For nogle måneder, der vil det altså resonere bedre, end dit soltegn gør. Jeg vil også opfordre dig til at komme på det nye kursus, jeg afholder her den 13. april kl. 18 til 19.30. For der afholder jeg simpelthen intro i tarot. Og sidder du derude og har orakel, englekort eller nogle helt andre kort, så kan du altså bruge de principper jeg holder til det her på det her kursus. Det er noget værre om. Du er det sidste tegn, så hvis jeg klunker lidt i det, jamen det går bare rigtig godt, så er det altså derfor. Jeg forsøger at få dem ud videoerne lidt før i den her måned. Men når det så er sagt, synes jeg egentlig bare, at vi skal komme til din læsning, fordi at det er en intens måned, og der kommer til. Altså, det du ikke havde troet ville ske, det kommer til at ske, og det du havde regnet med komme til at ske, det kommer ikke til at ske. Fordi vi har simpelthen tårnet på din udfaldsposition, så der kommer en kæmpe drejning midt i hele processen. Jeg får altså følelsen af, at det er til det positive aspekt, vi taler om her, og det gør jeg. Når det er, som vi kommer ind på temaet, det sidste kort i læsningen, fordi det taler altså om, hvad du altså bør være særlig opmærksom på, og det er altså de 8 svær, og her der kommer der altså en og hjælper dig fra dine tankers martyr. Det taler altså om, når jeg går ind og kigger på temaet, hvad er det, du bør være særlig opmærksom på i april måned, så er det din angst, det er din frygt. Frygten for at bevæge dig uden for din komfortzone. Men her i det her sæt tarot, der kommer der altså en og befrier dig fra din frygt. Og det er altså ret sigende, når det er sådan, at vi går ind og kigger på, hvad er det, der foregår. Jamen det, der foregår, det er de to bærere. De to bærere, enten er det en god ven, der redder dig fra en svær situation, eller også er der tale om en kærlighedsrelation, der lige pludselig opstår, som du ikke havde forventet. Når vi går ind og kigger på dit tema, så får du mønternes S, en ny begyndelse, en håndsudrækning, nogen der forsøger at hjælpe dig. Jeg er altså tilbøjelig til at sige, at der vil være nogen derude, som simpelthen får tilbudt en sum penge for at komme igennem måneden, for at overleve. Uanset om du har en forretning, eller om du er privatperson, så ser jeg altså, at der er nogen, der kommer til at tilbyde dig nogle ekstra penge. Når det så er sagt, så ser jeg altså også, at din udfordringsposition er noget omkring det økonomiske. Og her der har vi altså en mand, der har stået og luret i bedet, og det er han altså blevet træt af nu. Nu trænger han altså til at bevæge sig ud på noget nyt territorie. Og det er jo lidt det, der er udfordringen her, fordi du har angstkortet, som altså binder dig. Så du bliver altså hjulpet, du bliver båret videre, kan man sige, her i løbet af måneden. Og det skaber altså en lille smule konflikt inde i dit system. Og det er ikke konflikten i at ture tage imod, det er mere konflikten i at trodse den her angst, som du altså mærker buller i dit system. Men du har sejrskortet, de 5 svær, som taler om, ja, endelig lykkes det dig at bekæmpe de her dæmoner, de her tanker, den her frygt, den her angst, der ligesom sidder lidt ude på tøjet af dig her i april måned. Det er altså lidt en generel ting, det her med at få facet vores skyggesider. Det har været et gigantisk tema for alle stjernetegn, og du er som sagt det sidste tegn, jeg laver i denne omgang. Når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så er det altså
så har vi de to mænd, der er oppe og slås for deres kvinde. Og helt overordnet ser jeg altså, at der er nogle to sider inde i dig, der er oppe og tottes. Og det er altså noget af det, der gør, at den her angst, den ligesom buller i dit system. Og det kan være svært at finde ud af, hvor du skal lægge dit fokus henne, hvor det er, at du har størst succes henne, fordi at din tvivl hele tiden kommer dig til gode. Men det vigtigste middel i april måned, det er keep going, bliv ved med at bevæge dig, bliv ved med at være i bevægelse. Stavnes rider, han er på sin hest, han er på vej videre, det kan godt være, der er nogle udfordringer undervejs, men han springer ligesom over de her udfordringer. Så selvom at det kan være lidt svært i perioder her i april måned, så ved, at det er et spørgsmål om at hoppe op på sadlen igen, kære Stenbuk, og bevæge dig fremad. For gør du det, så vil du altså opnå lykken til succes. De fire stave, det er balance, det er parforhold, det er ægteskab, det er fødslen af et nyt projekt, fødslen af en baby. Vi taler altså om noget nyt, helt nyt under horisonten. De fire stave kommer oven i købet også med stabilitet. Det er vores fundament, der er ind, ude og blive bygget her. Så hvis du tør at trodse din angst, hvis du tør at trodse alt det her, der er lidt svært, og lige tage din gode ven eller partner i hånden, partner in crime, i hånden, så er der altså mulighed for, at du kan få fyldt dit bære. Vi har dig her, bærenes konge, og bærenes konge er altså klar til at stille sig selv skrøbelig og se verden med nye briller på, og anskue sine følelser med nye briller. Når verdenskortet dukker op, så taler vi altså om, at der er afsluttet en cyklus for noget nyt kan begynde. Og det nye, der kan begynde, det er altså allerede i gang med at vokse mønternes S. Så der er altså tale om vækst, der taler om det her med at sige, okay, jamen, for jeg ligesom kan blive ved med at bevæge mig, så er jeg nødt til at komme uden for min komfortzone. Det er, når vi er uden for vores safe zone, at vi rykker os. Det kan være følelsesmæssigt, det kan være spirituelt, det kan være menneskeligt. Og du rykker dig bare helt vildt meget lige nu. Og det har altså en kæmpe indflydelse på dit fundament, på din grundsten, ren menneskeligt. Fordi du bliver stærkere af det. Men du bliver stærkere af det følelsesmæssigt. Så mega godt, mega godt. Når jeg trækker et par gode råd til dig, så får du kortet Ærkeenglen Raphael formidler af healing af krop, sind og ånd. Og det taler altså om, jamen det er altså på tide, at du connecter dit hjerte og får rodfæste. Altså, så når du laver de her meditationer, som du selvfølgelig laver, så vil jeg simpelthen opfordre dig til, mens du gør det nu her, mens du sidder og lytter til den her video, tag fødderne godt ned i jorden. Luk dine øjne, hvis du har brug for det, og så forestil dig, at du åbner dit hjerte. Der er en god, lækker beholder herinde i dit hjerte, fordi det har du nemlig valgt. Du har valgt at putte dit hjerte ned i den her trækasse, og så har du ellers beskyttet den med en hel masse dejlige søm. Men nu er det altså på tide at give dit hjerte noget fred og noget hvile, så vi skal lige have åbnet op for den her kasse, så du springer simpelthen den her trækasse, så du igen kan mærke, hvordan blodet det vivler rundt i din krop. Og så forestiller du dig ellers, hvordan energien den bare blusser ned i benene, helt ned i moder jord, og hvordan de her store, lækre, saftige rødder, de får taget en masse energi op i dit system. Og så forestiller du dig ellers også, hvordan du fra dit hjerte af vokser det her kæmpe træ. Det her store træ. Og alt efter, hvor meget du føler, at du kan rumme, at det her træ det er, så mærker du ellers bare, hvordan bladene og
træerne og grene, de vokser sig store og stærke. For det er det, du er i gang med. Du er i gang med at åbne dit hjerte. Du er i gang med at skabe noget mere grounding, noget mere jordforbindelse, noget mere connection. Og bang, så har vi det. Udviklingen. Og det bringer dig til det sidste kort. The third eye vision. Reclaim your mind. Genvind dit sind. Vær opmærksom på det, du tænker, det er det, du bliver. Så sørg for, at i stedet for, at du holder dig selv med lænke, sørg for at bryde ud af de her lænker. Voks. Og det er okay, at du mærker den her angst. Men ved du ikke alene. Der er heldigvis en god ven, der tager dig i hånden. En elsket person. Det kan være en familiemedlem. Det kan være din kæreste, din ægtefælle, din bedstemor. Whatever. Men en person, som er dit hjerte nær. Åbn dit hjerte. Så et godt råd til dig for den her måned, kære Stenbuk, det er simpelthen at være opmærksom på, at alt kommer herfra. At alt kommer herfra. Får du sprængt den her boks, som du har placeret dig selv i, så vil du også kunne mærke, at du bliver mere rummelig, både over for dig selv, men også for andre. Så jeg vil sige rigtig smuk rejse til dig her i april måned. Og er du lidt tørlagt i forhold til meditationer, så kan jeg altså opfordre dig til at gå på YouTube. Der er masser af meditationer derinde. Jeg har også en lille boks, der hedder Meditationer, som du kan gå ind og lytte til. Og ellers er der altså masser af materiale, både dansk og engelsk og på alle mulige andre sprog, hvis det kunne have interesse, som kan være med til at connecte dig til dit hjerte. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Smid ind i en kommentar og fortæl mig, hvordan den her video resonerede på dig. Og så ses vi i næste måned til en ny læsning. Kan du have det rigtig godt. Hej.